På et sekund udsender solen mere lys, end vi har brugt i hele menneskehedens historie. Uden solen vil der ikke være noget liv på jorden. Uden solen vil jorden være et goldt og øget sted med en temperatur på minus 273 grader. Mit navn er Christoffer Karof, og i dag vil jeg gerne fortælle jer lidt om solen, vores stjerne. Jeg vil fortælle lidt om, hvad det er, der får solen til at lyse, hvordan lyset kommer fra solen og ned til jorden til os, om solen har nogen betydninger for klimaet, og om solen kan være farlig for os. Solen er ikke bare en stor konstant lysende kugle. På overfladen af solen kan vi fra tid til anden se eksplosioner som dem her. Enorme eksplosioner hvor der synes enorme mængder af elektrisk ladet plasma ud i rummet væk fra solen. De her eksplosioner på solens overflade kalder vi corona mass ejection, og de skyldes magnetfeltet inde i solen som ændrer sig fra tid til anden. De sidste 100 år har solens magnetfelt ændret sig rigtig meget, og vi har derfor set rigtig mange af de her eksplosioner på solens overflade. Nogle af de her eksplosioner, de er kommet ned og ramme os her på jorden, og det kan eventuelt have betydning for satellitter og for elnet, og måske også for klimaet og for andre ting. Og det er nogle af de ting, jeg gerne vil fortælle om i dag. Men før jeg starter med at fortælle om det, vil jeg godt fortælle lidt om det almindelige lys, vi modtager fra solen. Ole Rømer fortalte os engang, at lyset bevæger sig med en hastighed på 300.000 km i sekundet. Det betyder, at det lys, som vi modtager fra solen, der har været på en syv minutter lang rejse fra solens overflade og ned til os. Men før det, før lyset forlod solens overflade, har det været på en meget længere rejse inde i solen. Lyset fra solen bliver dannet inde i solens kerne, hvor vi har en temperatur på 15 millioner grader, hvilket gør solens kerne til det varmeste sted i solsystemet. En videre så er tætheden inde i solens kerne 10 gange så stor som lys, og det gør, at vi kan danne kernefusion inde i solens kerne, hvor vi har to brintesomer, der smelter sammen til et heliumatom. Og på den måde får solen dannet al sin energi. Det er nu solens opgave at transportere den energi inden fra kernen af solen og ud til overfladen. Og i stjerner som solen, der kan det ske på to måder. Enten via stråling eller via konvektion. Jeg skal måske lige før jeg begynder at forklare det her med stråling og konvektion, sige, at, at fysikere som jeg, vi skældner ikke rigtig mellem varme og energi og, og lys. Øh, lys består af nogle lyspartikler, som vi kalder fotoner, og en Hver foton har en energi, der er givet ved den farve, som lyset udsender. Så når jeg taler om, om, om lyset, der kommer ind fra kernen og ud til overfladen, så mener jeg faktisk også energien og varmen, der kommer ind fra kernen og ud til overfladen. I den inderste del af solen, der bliver den her energi transporteret via stråling, som vi kender den, når vi sidder foran et, et lejrbål og mærker den her strålingsvarme fra lejrbålet, pipler op i ansigtet på os. Den del af solen, hvor energien bliver transporteret via stråling, kalder vi for solens strålingszone, og det tager energien eller lyset fra solens kerne omkring en million år at rejse igennem solens strålingszone. Derefter så kommer, kommer, lyset til solens konvektionszone, hvor energien bliver transporteret ved hjælp af konvektion. Det kender vi fra, hvis vi har sådan en gryde med bullerkående vand, der skal energien transporteres fra bunden af gryden og op til overfladen. Og det sker ved sådan en masse turbulent bevægelse i den her gryde, hvor vi har nogle varme bobler, der stiger op til overfladen og bliver kølet ned og så synker ned igen. Det samme sker der i solens konvektionszone. Der er nogle enorme bobler af varm plasma, der stiger op til overfladen, hvor det køles ned og så synker ned igen. Og på den måde får man energien transporteret fra bunden af konvektionszonen og ud til overfladen. Det tager cirka lyset omkring, hvor det tog lyset en million år at bevæge sig igennem solens strålingszone, så tager det kun lyset omkring 10 dage at bevæge sig det sidste stykke igennem solens konvektionszone. Derefter så når lyset frem til solens fotosfære, som vi kalder solens synlige overflade. Det vil sige, det er den del af solen, man ser, hvis man kigger på solen med et par meget kraftige solbriller eller gennem et solteleskop. Og på den anden side af fotosfæren, så kommer eller lyset ud i solens øh, atmosfære, som består af to lag. Det består af en kromosfære og en øh, corona. Og det er altså i solens atmosfære, i solens kromosfære og corona, at vi har de her enorme eksplosioner, som jeg viste før. Øh, men dog tager det kun lyset et par sekunder at bevæge sig igennem den her del. Og syv minutter efter kommer det så ned til jorden og, og skinner på os. Men som sagt, så er det ikke kun lys, vi modtager fra solen. I forbindelse med de her eksplosioner, jeg viste nogle film af til at starte med, modtager vi også enorme mængder elektrisk glade partikler, øh, som kommer ned her til jorden. Det er dog ikke meget mange af de her, eller stort set ingen af de her elektrisk glade partikler, der kommer ned og rammer os i hovedet. Og grunden til det, det er, at vi har jordens magnetfelt, som virker som sådan et beskyttende kraftfelt, eller de kraftfelt, man hører om fra Star Wars-filmene, som holder alle de her elektrisk glade partikler ude. Det betyder dog, at ting, som befinder sig uden for det her beskyttende kraftfelt, ikke bliver beskyttet af altså såsom satellitter eller sådan noget, som faktisk godt kan gå hen og gå voldsomt meget i stykker, når vi har de her store udbrud på solens overflade. Når vi har de største udbrud, så taler vi om, at vi har en solstorm, og de kommer fra tid til anden, og så gælder det altså om at få lukket satellitterne ned. Rigtig store solstorme kan også gå hen og lave skade på det her kraftfelt, eller i hvert fald slå jordens magnetfelt ud af kurs. Og når det sker, er det, at vi ser nordløs. Jorden har sådan en meget fin, simpel magnetfelt, hvor med magnetiske feltlinjer, der går fra nord til syd. Og det, der sker under de her solstorme, er, at det her magnetfelt bliver slået ud af kurs. Og så kan man altså se det her fantastiske grønne og violette lys, der hvor de magnetiske feltlinjer, så at sige, sidder fast på jorden, altså omkring polerne. Øhm. Solen derimod, den har ikke et så fint og, og velordnet magnetfelt som Jorden. Dens magnetfelt ser noget mere ud af i retning af det, der er meget mere kompliceret og meget mere dynamisk. Hvor Jordens magnetfelt ændrer sig på tidsskala af, af flere millioner år, så Solens magnetfelt kan ændre sig dramatisk på tidsskala af bare et par år. Øhm, solens magnetfelt bliver skabt af Solens dynamo, Øh, hvor øh, strømninger i solens konvektionszone skaber et magnetfelt, og det her magnetfelt, det går så igen ind og påvirker de her strømninger og påvirker øh, solens rotation. Og på den måde har vi en dynamo, hvor, øh, hvor solens magnetfelt påvirker solens og rotation og strømningerne i konvektionszonen, alle sammen påvirker hinanden. Og det får skabt det her magnetfelt. En af de måder, vi kan, vi kan se, at at øh, solens magnetfelt varierer så meget, det er ved at studere solpletter. Fordi solpletterne, de skabes der, hvor magnetfeltet bryder igennem solens overflade. De største af de her solfælder, de kan faktisk være på størrelse med eller større end Jorden. Øhm, og de skabes der, hvor, hvor, hvor de magnetiske feltlinjer bryder igennem solens overflade. Der skabes så sådan et magnetisk tryk inde i de her pletter. Og for at, at alt stoffet ikke skal forsvinde fra pletterne, for at ikke skal danse hul, så er solen så nødt til at sænke gastrykket ind i pletterne, og derfor så falder temperaturen i pletten. Det vil sige, at, at, de her mørke pletter, de faktisk er et par tusind grader koldere end resten af solens overflade, som er omkring 6.000 grader varm. Og det, at de er det gør, at, at, de synes at være øh, mørkere end resten af solens overflade. Faktisk så kan man godt gå ud og, og se øh, Pletter på solens overflade med det blotte øje. Man skal passe voldsomt meget på med det, for det kan godt være farligt også at kigge med solen med det blotte øje. Men hvis man kommer ud en, en tidlig morgen, hvor der er lidt dis og solen er lige stået op, så igennem det her dis kan man faktisk godt kigge på solen og oftest ane nogle mørke pletter på overfladen af den. Og det er altså sådan nogle pletter som, som dem her. Øh, Galileo fandt i 1610 på at benytte et teleskop til at projektere et billede af solen op på, på en væg eller på et stykke papir. Og på den måde kunne han begynde systematisk at registrere, hvornår der var pletter på solens overflade, og hvor mange pletter der var på solens overflade. Og det har man så gjort sidenhen, og det er det, den her figur viser. Den viser antallet af pletter på solens overflade de sidste 400 år. Så her i 1610, der opfinder Galileo-teleskopet og begynder systematisk at observere antallet af pletter på solen. Og så har man en periode på omkring 40 år, hvor der dagligt er pletter på solens overflade, og hvor Galileo og hans assistenter kan gå ud og observere pletterne på solens overflade. Men så omkring 1650, så begynder pletterne at forsvinde fra solens overflade, og vi kommer faktisk ind i en periode på omkring 60 år, hvor der stort set aldrig er pletter på overfladen af solen. Ja, man glemmer ikke, at der er pletter, men man husker det og går ud og observerer, men, men der går, man skal, vi skal helt hen, frem til 1710, før der igen begynder at komme pletter tilbage på solens til overflade. Den her periode kalder vi for magtominimumet, og jeg skal senere vise, hvordan den falder sammen med, med en forholdsvis kold periode i jordens historie, i hvert fald i Nordeuropa, øh, og tale lidt om det. Men efter at pletterne kommer tilbage her omkring 1710, så viser det sig meget, smart, meget hurtigt, at... Øh, de her antal af pletter på solen, den har sådan en cyklisk bevægelse med en periode på omkring 10 år. Vi taler om, om solens cyklus, der har en periode på 10, måske 11 år. Øh, den her cyklus bliver dannet af solens dynamo, som jeg talte om lige før. Nogle gange så er den helt væk, den her cyklus, andre gange er den til stede, og nogle gange så forsvinder den lidt her i starten af omkring 1810 her, har vi et nyt minimum i solens cyklus, som vi kalder Dalton-minimummet. Og herhen de sidste 100 år har vi befundet os i en periode vi kalder det moderne øh, maksimum hvor vi har oplevet flere pletter på solen end, end vi generelt har set de sidste 8-10.000 år. Lige inden for de sidste par år har der været meget meget få pletter på solens overflade. Det skal jeg kort komme kort tilbage til igen. Så vi er på vej ud af, af det her øh, moderne maksimum og der er mange solfysikere der taler om at vi kunne være på vej snak om hvor vi kunne være på vej ind i nyttelsen magter minimum. Men det, som, som ja, folk før mig og jeg har prøvet at gøre, det er, jamen lad os prøve at sammenligne den her figur med et estimat for den globale middeltemperatur, altså temperaturen på jorden. Og det ser om sådan her ud, og så kan man diskutere, hvorvidt man kan se en sammenhæng. Øhm, det her det er sådan en global middeltemperatur, som Magda Minimum kan måske genfinde i temperaturkurver fra England og Danmark, er det noget tydeligere på den nordlige halvkugle. Det her Dalton Minimum ser ud til at være der, og det her moderne maksimum. Og faktisk er det ikke noget nyt, at det måske ser ud som om, der var en sammenhæng her. Allerede i 1801 der foreslog den ældste øh, astronom, øh, Sir William Herschel, at der var en sammenhæng mellem antallet af pletter på solen og prisen på hvede på kornbørsen i London. Øh, Herschels idé var, at øh, de år, hvor der var mange pletter på solen, så lyste solen en lille smule skarpere og det betød, at viden den voksede bedre på markerne, og dermed faldt priserne på kronbørsen. I dag så, er de fleste af os enige om, at, at der tog Herschel nok fejl. Uh, vi ved godt nok, at solen lyser en, en, lille bitte smule stærkere, når der er mange planter på overfladen. Men det er slet ikke nok til, at den kunne forklare nogle, nogle synderlige øh, øh, klimaændringer på jorden. Men alligevel så, så, har vi den her, de her to kurver, som altså, hvor der helt til er nogle ting, der ser ud til at gå igen, øh, og det vil vi utrolig gerne prøve at være i stand til at forklare på en eller anden måde. Og det har fået mange, blandt andet også danske øh, astrofysikere, til at komme op med det, vi kalder sekundære mekanismer. Hvor den primære mekanisme er en mekanisme, der siger, at solens totale udstråling, altså al den energi, som solen udsender, den ændrer sig, og derfor skulle øh, klimaet på jorden ændre sig. så er sekundære mekanismer, og mekanismer, hvor der ligesom skal flere led med ind i ligningen. Og den mest kendte af øh, de her sekundære mekanismer blev foreslået af den danske astronom Henrik Svensmark. Øh, og hans idé er, at vi skal ikke så meget se på, på solens totale udstråling, vi skal mere se på de kosmiske stråler. Øh, vores solsystem bliver hele tiden bombarderet med, med kosmiske stråler fra vores galakse Mælkevejen, fra supernova-eksplosioner i, i vores galakse. Men ligesom med, med, med de her soludbrud, så er det ikke de her, alle de her elektriske partikler, der kommer ned og rammer os i hovedet. Fordi vi igen bliver beskyttet, dengang ikke af Jordens magnetfelt så meget som, men af Solens magnetfelt. Når Solen er meget aktiv, når den har mange pletter på overfladen, så er den rigtig god til at beskytte os for de her kosmiske stråler. Når den ikke er så aktiv, så er den ikke så god til at beskytte os for dem. Henrik Svensmarks idé var nu, at de kosmiske stråler, der alligevel når ned til Jorden, når ned til Jordens atmosfære de være i stand til at danne lavt liggende skyer i jordens atmosfære. Og så er sammenhængen altså sådan, så hvis vi for eksempel tager og kigger på, på den her periode med den lille istid på det her magter minimum, så var solen meget, meget lidt aktiv, havde meget få pletter, og var derfor ikke i stand til at skærme os så godt for de kosmiske stråler. Så der kom mange kosmiske stråler ned og ramte jordens atmosfære, og der blev derfor dannet mange skyer, som holdt meget sollys ud, og så faldt temperaturen, og det er derfor, vi taler om den lille istid. Omvendt er det jo så, hvis man kigger på det 20. århundrede, fordi der har vi haft en meget meget, meget øh, høj solaktivitet. Solen har været meget god til at beskytte os mod de kosmiske stråler, øh, og så er der ikke dannet så mange skyer, så har vi fået mere sollys, og så skulle temperaturen være stedet. Hvilket jo sådan set også er det, vi har set, når vi taler om global opvarmning i det 20. århundrede. Problemet er bare, at øh, når man normalt taler om global opvarmning, så siger man, at grunden til det er den her drivhuseffekt. Øh, og... Øh, det er nok en af grundene til, at, at Henrik Sønsmark har fået utrolig meget kritik for den her idé. Det hele siger det er også en af grundene til, at vi inden for de sidste par år bare øh, har stødt på, på en ny sekundær mekanisme, som har vundet stor pas, nemlig at vi ikke så meget skal se på de kosmiske stråler, men vi skal se på øh, solens øh, UV-udstråling. For nu sagde jeg godt nok, at, at den ændring, der var i det lys modstager for solen, i den totale lys modstager for solen, er meget lille øh, over de sidste 30 år har vi observeret ændringer på omkring 0,1 procent. I samme periode har vi observeret ændringer i solens ultraviolette lys på op mod 40 så der er altså nogle enorme ændringer. Og ideen er så, at den her ultraviolette stråling den kan opvarme jordens stratosfære, når der er meget aktivitet, og når der ikke er så meget, som vi har set nu, så afkøles jordens stratosfære. Det har som sådan ikke nogen betydning for os her nede på jorden. Det foregår langt op i jordens atmosfære. Men Ideen er, at det kan have betydning for de jetstrømme, som er rundt omkring jorden, som igen kan have betydning for, hvordan klimaet er på jorden, altså have betydning for, hvordan den generelle fordeling af højere lavtryk er på jorden. Og det er ud fra den her idé lige op det, vi har set de sidste 3-4 år, hvor solens aktivitet har været meget, meget lav, den laveste vi har set i 100 år. Samtidig har vi jo i hvert fald i Danmark oplevet kolde vintre, man har også i England, specielt engelske forskere, der har slået på trummen for den her idé. Øh, og det skyldes altså, at vi om vinteren i England og Danmark ikke har haft vestenvind, som vi har normalt, men har fået sådan en koldt, tør luft ned fra, øh, fra nordøst. Samtidig har man så haft det modsatte på Grønland og i Kanada, hvor man har haft meget milde vintre, og så modsat igen i USA, hvor man har haft øh, relativt varme vintre. Øh, Forskellen mellem de to øh, sekundære mekanismer her er, at hvor den med kosmiske stråler, øh, eller i hvert fald hvor Henrik Svensmark forsøger at, at få de kosmiske stråler til at kunne forklare hele jordens klima som sådan, eller i hvert fald kunne forklare de her ændringer, vi har set i den globale middeltemperatur, så er det over alene en lokal teori. Den beskriver lokale fænomener i klimaet. Og det er måske også derfor, at den ikke er stødt på nær så meget øh, modstand fra, øh, fra de her klimaaktivister, som Henrik Svensmark har gjort, fordi den som sådan ikke forsøger at sige noget om global opvarmning. Jeg startede med at fortælle, hvordan solen på et sekund udstråler mere energi, end vi har forbrugt i hele menneskehedens historie. Hvordan der uden solen ikke vil være noget liv på jorden, eller hvordan at jorden uden solen vil være en gold og øde planet med en temperatur på minus 273 grader. Alligevel mener de fleste, klimaaktivister, at solen ikke har nogen indflydelse på klimaet her på jorden. En antagelse, som jeg håber, at jeg med det her foredrag har fået sat spørgsmålstegn ved.